I portrættet her af Frans Hals ser vi en penselføring, som er meget typisk for Hals. Han bruger en meget grov teknik, hvor han bestemt ikke forsøger at skjule penselstrøgene, som ellers er typisk for andre malere i hans tid. Han formår ubesværet at skabe den her lys- og skyggeeffekt med den meget grove penselføring. Ved en røntgenoptagelse, der blev lavet i forbindelse med en tidligere konservering af værket, viste sig, at maleriet har fået ændret sit format på et tidligere tidspunkt. Man har taget en stribe af lærred fra højre side og sat fast her langs den nederste kant, og værket er altså blevet mere vertikalt i formatet. Og det kan vi se på røntgenoptagelsen, fordi vi sammenligner vævningen og trådene langs den nederste kant her med vævningen langs den højre kant, og de matcher fuldstændig. Det er ikke kun gennem de tekniske analysemetoder, at vi kan få en større viden om, hvordan kunstnerne arbejdede på det her tidspunkt. Samtidig har vi også skriftlige kilder bevaret fra den tid, som kan fortælle os en hel masse om, hvordan værkstederne kunstnerne arbejdede i så ud, og hvilke materialer de brugte. Og det er blandt andet tilfældet med Jos de Mumper.